Hej alle sammen. Velkommen til Grundlovsdag. Velkommen her til Christiansborg. Det sted, de forvalter det danske demokrati. Vi er her jo i dag for at fejre demokratiet. Jeg vil rigtig gerne have, at I alle sammen kommer med her på Christiansborg, men vi kan ikke have så mange unger rendende rundt. De påstår, de arbejder herinde. Så I bliver herude, og i stedet for går jeg ind, og så vil jeg finde ud af, hvad det er, der er så vigtigt og så fedt ved demokratiet. Frisør og stylist. Hej Pari, må du komme ind? Hej. Hej Felix. Hej du. Hej. Hvad skidt med dit hår? Jamen, jeg er jo blevet klippet lidt. Kom med herind. Du er frisør og stylist på Christiansborg. Det er dig, der klipper og gør alle politikerne rigtig flotte og lækre, inden de skal i fjernsynet, ikke? Kan du ordne mit hår lidt, mens vi snakker? Ja. Eller vil du helst være fri? Jeg kan godt ordne dit hår. Må jeg putte noget extension i dit hår? Nej, du må ikke putte extensions i. Jeg skal jo ikke have længere hår. Hvad skal jeg gøre med dem? Så kan jeg bare rode det. Du plejer at være lidt rodet hår. Ja. Paj, hvad betyder demokratiet for dig? Det betyder alt. Det betyder rigtig meget. Fordi jeg har aldrig oplevet demokrati i mit eget land. Hvad er det for et land? Jeg kommer fra Iran. Og jeg er kommet til Danmark som flygtning. Så hvis du skulle sige noget til de danske skoleelever, der kigger med nu, altså om demokratiet, hvad vil du så sige? Jeg vil sige, at for det første, de skal allerede fra skolen, de skal stå fast på deres rettigheder. Og de skal ikke være bange. De skal stå sammen. Fordi sammen kan de altid opnå noget. Husk nu, hvis der er noget, I vil opnå i den her verden, så er det vigtigt, at I står sammen, alle sammen, og det er på den måde, man får tingene gennemført. Ikke? Man er ikke noget værd alene. Ja. Nu skal du ikke gøre mere ved mit hår, fordi jeg skal hen og interviewe Bertel Haarder, og han kan jo ikke tage alvorligt det der. Nej. Okay, så nu tror jeg, vi stopper. Nej. Fordi at det ikke det. Tak, farvel. Tak skal du have for den nye frisyr. Selv tak. Oh my god. Oh my god. Vi skal videre på jagten efter demokratiet. Hvad er det vigtigste ved demokratiet, Bertel? Det vigtigste er, at man kan sige og skrive, hvad man vil. Det er det vigtigste, fordi hvis ikke man kan det, hvad nytter alt det andet så? Så hvis man ikke tager del i demokratiet og bruger det, så er der en chance for, at det forsvinder? Altså, hvis man ikke bruger en arm, så visner den. Hvis man ikke bruger demokratiet, så visner det. Ja. Hvis man ikke spiser sin madpakke, så bliver den rødden. Ja. Ja, sådan kunne man også sige det. Men er det i virkeligheden det, du siger så, at man allerede ude i folkeskolen kan begynde at øve sig på at bruge demokratiet ved for eksempel ikke at være enig med sine lærere og ikke at finde sig i, hvad skoleinspektøren siger? Jeg havde utroligt med diskussioner med min historielærer. Nå. Det vil jeg bare sige. Hvad diskuterede I? Og han var jo socialdemokrat, og jeg tror, det er derfor, jeg ikke er socialdemokrat, fordi vi havde nogle vilde diskussioner, og vi kom faktisk til at holde rigtig meget af hinanden. Så sådan kan det jo også gå. Ja. Man behøver ikke være enige, men man skal respektere, at andre kan have en anden mening. Det er demokratiets spilleregler? Ja. Nemlig, man kan ikke blive sure over, at der er nogen, der tænker anderledes end en selv. Nej, men man skal prøve at overtale dem. Det skal man jo, hvis man mener, det vil være bedst for landet. Og på samme måde kan man også prøve at overtale sin skoleinspektør, hvis der er noget, man ikke er enig med ham i. Ja, selvfølgelig. Vi har også noget, der hedder skoledemokrati, hvor man jo ikke bare skal tromle hen over eleverne. Og det hører de fra en af de længst siddende undervisningsministre i Danmarks historie. Ja. Det må man tage for gode varer. Og jeg har den glædelige meddelelse, at vi netop i dag har fået at vide, at danske unge er de gladeste unge i hele verden. Er det ikke dejligt at høre? Jo, men det burde de altså også være. Så må skolerne jo heller ikke være så dårlige. Nej. Og det er jo din fortjeneste, Bertel. Noget af det. Det var det, jeg ville have dig til at sige. Tak fordi jeg måtte besøge dig. Selv tak. Hej. Hej. Hej Simon Emil. Hej Felix. Hej. Kom indenfor. Tak. Tak fordi jeg måtte komme og besøge dig. Selvfølgelig. Du har ryddet op på skrivebordet til i dag, hva'? Det har jeg faktisk. Ja, hvordan plejer det så at se ud? Ej, det plejer at se sådan her ud. Det er fordi, jeg er sådan typen, der helst lige kan sige, hey, hvor ligger den statistiske 10-årsoversigt? Den ligger her. Det er rigtigt, så kan den man får man jo tit brug for i dit job. For den i mit job, ikke altså? Nå, Simon Emil, jeg er jo lidt på jagt efter demokratiet. Ja. Er det herinde, det er? Demokratiet er forhåbentlig alle steder, fordi demokratiet er jo, at vi alle sammen kan være med. Men det ville være nemmere at blive enige, hvis det bare var dig, der bestemte alting, jo.
Det er nemmere at blive enige, men nu skulle det jo gerne være godt for de mennesker, der bor i Danmark. Og det tror jeg ikke, der er en, der ved, hvordan det er godt. Der er summen af os alle sammen. Altså hvis vi alle sammen har en lille bitte andel, hvor vi bestemmer med, det tror jeg er bedre. Kan du sige noget om, hvordan du bruger demokratiet i dit job og i din hverdag her på Christiansborg? Jamen, demokratiet er meget mere end et folketingsvalg hver 4 år. Demokratiet eksisterer jo også løbende ved, at vi har en meget tæt dialog med vores medlemmer af partiet, eller bare ganske almindelige danskere, der skriver ind til os, og dermed får nogle løbende input til, hvordan ser de på de ting, vi skal beskæftige os med. Det lyder meget kedeligt. Lød det kedeligt? Måske en lille smule. Nu skal vi ind til chefen for det hele, kan man godt sige, nemlig formanden for Folketinget. Han hedder Mogens Lykketoft, og hans kontor ligger lige herinde bag den dør. I virkeligheden kan man sammenligne ham lidt med en skoleinspektør på jeres skole. Det er ham, der bestemmer det hele, og hvis det er, man siger noget, man ikke må nede i salen, så er det hans kontor, man kommer ind og sidder og får ballade på. Kom ind. Hej Mogens. Goddag, Felix. Hej. Tak fordi jeg måtte komme. Jamen, velkommen da. Tak. Kæmpe kontor, du har, hva'? Ja, det er lige så stort, når man lægger det ned, så den står. Det er rigtigt, det er lige langt på begge ledere nærmest. Ja. Det er jo chefens kontor, det her. Det er chefens kontor, ja. Du er chef for Folketinget. Jeg er formand for de der 179 medlemmer, der er valgt til Folketinget, ja. Hvad tror du, hvad ville det gøre for demokratiet, hvis det var, at vi fik nogle yngre til at stemme? Man skal jo tænke på, at vi bliver mange, der er gamle, og færre, der er unge. Og hvis ikke det alt sammen skal handle om de gamle, så må der være nogle flere af de unge, der møder op og stemmer. Er det lidt ligesom med X-Factor, at hvis man sidder derhjemme og ser det i fjernsynet og brokker sig over, at den, man holder med, ikke vinder, jamen for at få dem til at vinde, så er man simpelthen nødt til at ringe ind og stemme? Ja, det er jo fuldstændig rigtigt. Hvis man er vant til at være med til at bestemme, hvem der skal vinde i X-Factor, så må man også tænke på, at det er meget, meget større ting, man er med til at bestemme, når man bestemmer, hvordan skal Folketinget se ud. Fordi Folketinget bestemmer for det første, når der lige er blevet valgt, hvem skal være regering, hvem skal have lov til at komme med alle forslagene, og så er der også Folketinget, der bagefter tager stilling til, hvad for nogle af de forslag skal vedtages. Mogens, tak for din tid, og have en god grundlovsdag. Ja, tak. I lige måde. Tak. Her der ligger de danske grundlove. Den første, den kom i 1849, det er den, der ligger her. Og i virkeligheden så er det dem, der beskriver sådan grundreglerne for, hvordan det er, vi skal opføre os. Der har været et par stykker undervejs, de ligger her. Den første der, så kom der en mere, og så kom der den der. Og så kom der den sidste her fra 1953, og den har hendes majestæt, dronning Margrethe, også sat sin underskrift på. Så de ligger altså herinde, reglerne for, hvordan det er, man skal opføre sig i vores demokratiske samfund, lige her på Christiansborg. Nu skal vi ind til jeres minister. Hun er børne- og undervisningsminister. Hun hedder Christine Antorini, og hun har noget meget vigtigt, hun gerne vil fortælle jer om demokratiet. Hej. Det jeg rigtig godt vil fortælle jer, det er, at vi synes, at alle skal have en mulighed for at være med i demokratiet her i Danmark. Og det gælder også børn. Og det betyder, at når man går i skole, så skal det selvfølgelig være sådan, at man har indflydelse på sin egen skole, og man kan være med i et elevråd, og man kan også være med i skolens bestyrelse og snakke om alt lige fra, skal der være noget mad, man kan købe på skolen, hvordan skal skolen indrettes, skal der være en legeplads, har man nogle gode idéer til, hvordan undervisningen skal være. Alt det kan børn og skal de være med i, fordi sådan lærer man, hvad demokrati går ud på. Så synes vi, det er også rigtig vigtigt, at man arbejder med, hvordan er demokratiet i andre lande. Og i danske skoler skal børnene faktisk lære om børns rettigheder i hele verden. Og når vi synes, det er vigtigt, så er det fordi, det desværre er sådan, at i nogle lande, for eksempel nogle fattige lande, der er det ikke alle, der kan være med til at stemme og være en del af demokratiet. Og der er andre lande, hvor for eksempel kvinder ikke har samme indflydelse som mænd, og det synes vi ikke er i orden. Og vi vil godt fortælle, at alle har lige rettigheder i demokrati. Det gælder mænd og kvinder. Det gælder, hvis man har forskellige religioner, og det gælder også, at børn de skal lære at bruge det demokrati, der er, for eksempel på deres skoler. Det var det, kære venner. Det var den lille rundtur her på Christiansborg. Jeg håber, I er blevet en lille smule klogere på, hvorfor demokratiet er vigtigt, og hvorfor det er vigtigt at bevare det. Så der er en ting, der er vigtigt at sige på en dag som i dag, det er, at I har demokrati. I skal huske at bruge det. Det er ikke alle lande i hele verden, der har det, og det er heller ikke alle lande i hele verden, der får det. Og demokratiet fungerer kun, hvis det er, man benytter sig af det. Ha' en god grundlovsdag alle sammen.